Hundeloven den har flere ulemper. En af de ulemper det er mundkurvspåbuddet, som dikterer 13 forskellige hunderacer og bærer mundkurv i det offentlige rum. En af de hunde, der blev ramt af det her påbud, var amstaffen Gucci. Men Gucci blev ikke bare ramt af det her påbud. Hun fik også en depression. Og det var en depression, hun aldrig nogensinde kom sig over. Så den 7.7.2011, der fik Gucci fred. Gucci fungerede faktisk rigtig fornuftigt som hund. Nogle af de her funktioner, som Gucci havde, var blandt andet at være besøgshund. Gucci var besøgshund på et plejehjem. Gucci var privat besøgsven hos en nu 92-årig herre nede fra Lolland. Gucci har været med til at nøse killinger. Gucci havde mange funktioner. Det, der er vigtigt i det her, det er, at man straffer en hund, som ingenting har gjort forkert. Gucci har aldrig nogensinde trådt over nogen grænser. Gucci har aldrig nogensinde bidt nogen. Gucci har aldrig nogensinde udvist aggressiv adfærd. Gucci var guld. Den smukkeste drøm. Den smukkeste drøm. Den smukkeste drøm bliver til det ondeste mareridt. Den smukkeste drøm bliver til det ondeste mareridt. Det bedste bliver til det allerværste. Prøv at forstå. Hej Gucci-pige, smukke hund. Hvis du havde været i live endnu, så var du blevet 8 år hernede på jorden. Men jeg er sikker på, at du har det rigtig dejligt der, hvor du er. Kan du ikke hilse dem, jeg kender deroppe i hundehimlen? Tillykke, min skat.